Det er mandag. Er du ramt af det? Synes du, det er træls og hårdt, eller er det en udfordring? Og tænker du, åh, jeg orker ikke. Eller tænker du, jeg oplever lige sådan en træthed i min krop. Det var da interessant. Hvorfor har jeg det? Skal jeg gå tidligt i seng i aften? Eller skal jeg lige gå ud og få noget frisk luft? Eller skal jeg lige drikke noget vand og spise noget sundt? Det, jeg gerne vil lære dig, det er, at når du bliver ramt af svære følelser, så i stedet for at blive ramt af dem, så oplev dem. Fordi når du oplever dem, så får du ligesom et lille mellemrum, hvor du kan tage magten over det. Jeg oplever faktisk, at jeg bliver ked af det. Nå, hvad handler det om? I stedet for, jeg er blevet så ked af det. Kan du se forskellen? En lille bitte forskel. Jeg oplever at være blevet ramt af en ked af det. Så kom den udefra. Jeg er ked af det. Så er det noget, du er. Jeg kunne godt tænke mig at give det der lille mellemrum. Fordi hvis vi skulle sige, du skal bare have et rigtig godt liv, så er der rigtig, rigtig mange dage, der er rigtig mange år, der er rigtig mange måneder, uger, dage tilbage. Forhåbentlig, selvfølgelig er der det. Men det er alt for meget at tage ombord. Hvis du skal have en rigtig god, eller bare et rigtig godt år, det er alt for meget at tage ombord i dag. Hvis du skal have en rigtig god måned, og prøv at det er så mange dage. En uge er mange dage. Men i dag, hvis du skal have en rigtig god dag i dag, så prøv at være opmærksom på, hvad du oplever, der sker med dig og dine følelser. Fordi når vi oplever og tager dagen som oplevelse efter oplevelse efter oplevelse, så vil du erfare, at når du går i seng i aften, så har der været rigtig mange følelser, som du har oplevet er kommet i din krop, i dit sind, i din psyke. Og du vil også opleve at have en anden tilgang til det, når du går ind i det med sådan en oplevelsesenergi. Fordi det er et overskud. At opleve noget svært, er det et overskud? Du er i hvert fald i et større overskud, end når du er blevet ramt af noget svært. Fordi så er du ligesom, kan du ligesom retfærdiggøre, at du er blevet sendt til tælling. Det var bare en oplevelse. Om lidt kommer der en ny oplevelse. Om lidt kommer der en ny oplevelse igen. Og alt efter, hvordan jeg takler de her oplevelser, sådan får jeg det. Jo bedre du er til at takle også svære oplevelser, se det som oplevelser, der altid har en anden form for læring. Ikke bare en gang imellem. Altid. Selv en mandag morgen, hvor du er træt, har læring med sig. Skulle du have gået tidligere seng i går? Skulle du spise sundere? Skulle du lade være med at skændes med manden? Der er læring alle steder. Når du går igennem livet, hvor du ser det som oplevelser, og ikke livet. Nu går jeg lige tilbage til det, jeg sagde tidligere. Dagen, hvor du ser det som oplevelser, så får du fat i dig, og du får fat i dine følelser. Og du ved, at der kommer mange forskellige følelser i løbet af dagen. Du vil opleve rigtig meget i løbet af dagen. Så når du ligger hovedet på puden, så har dagen været fyldt med oplevelser, som har været fyldt med læring. Så det er interessant. Fordi det modsatte, der ofte sker, det er, at lad os nu sige, at Ken kommer her lige om lidt. Lad os nu sige, at der går 5 minutter, så skændes vi. Så bliver jeg ramt og bliver ked af det. Hvis det ikke bare var en oplevelse, jeg lige havde der, indtil der kom en ny oplevelse, så kan jeg sidde i den ramthed resten af dagen og gøre mig selv til offer for det, der skete. I stedet for at jeg oplevede noget, ej, hvor interessant, fordi oplevelser kan man være nysgerrig på. Ej, hvor interessant, hvad skete der der? Hvad betyder den her følelse? Hvad er det, jeg mangler? Og hvad kan jeg gøre for at opleve noget andet? Der er så meget magt i at opleve. Der er så meget livskvalitet i at opleve. Der er ikke særlig meget magt, livskvalitet, power og kontrol og skaberkraft i at blive ramt. Så gå ud og oplev mandagen. Tag det hele med. Alt det fede og alt det mærkelige, alt det sure og alt det triste. Men se det som oplevelser, du kan lære af, i stedet for, at det er noget, der ramte dig og sendte dig til tælling. Verden til forskel i dit mindset. Jeg vil have en dejlig mandag. Derfor gå ud og tag den. Jeg har ingen forventning om, at der er nogen, der bidrager til den. Men hvis der er, så bliver jeg enormt taknemmelig. Og hvis der ikke er, så ved jeg, at alt er, som det skal være, fordi det er mit ansvar at skabe en dejlig dag. Det samme er det for dig. Gå ud og tag den. Det vil jeg gøre.